Hej, jeg er Thomas Milan, og nu er jeg så lige slået op. Det er midt om morgenen, det er derfor jeg ikke taler så højt. Mor og far, de sover lige derinde. Og jeg skal lige være lidt stille. Men jeg har tænkt på, at jeg rigtig gerne vil synge Gangnam Style. Så jeg går bare i gang. Det bliver altså akustisk på net. Jeg har ikke lige nogen telefon på mig lige nu. Ja. 1, 2, 3 nu. Gangnam Style. Gangnam Style. Jeg ser dig tage sådan Romeo, jogging, notcha. Jockey, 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 notcha. Chaco, chicky, not. In a million, jockey, notcha. When you want, chunk, jockey, notcha. Put your shoulder air. You can go machen, notcha. With your shoulder air. Good to machen, notcha. With your shoulder air. They got it all. One, two, three, four, the shoulder air. Shoulder air. I'm scared to toilet pullover, hey, cool, hey, I said to someone to look, cool, hey, cool, she's the butcher, she's the hot and the day, okay, men jeg er nu sleep. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Ey, så sorry, hey. Oppa Gangnam Style. Hey. Slide. Oppa Gangnam Style. Der er en så linje jogging notch. Der er så jogging notch. Nu kan jeg ikke huske mere. Hej hej.